Hej Simon, og i dag der skal jeg spille sammen med en, der hedder Sander, og så har vi en anden med, der vi skriver sammen med, som hedder Nielsen. Men vi vil gøre det nu. Ja. Okay. God start. Jeg har ved at gøre det. Så det er rigtig start. Det er kun professionelle, der laver sådan en start, Simon. Ja. Simon, Hvad? er du stadig på? Ja. Okay. Oh my god. Simon, hvad skal vi lave online? Jeg fik lige prøve noget her. Der gik ret så dårligt, må man sige. Det er hinanden til døden. Det er kun det rigtige, man gør. Hvad skal jeg sætte i? Den her? Ej, hvor var det dårligt. Nå. Det er lige meget. Hvad fuck laver han det? Ja, hvad fuck laver han? Ah, flot. Det er fint. Rammer lige op i en anden vin, hvor det er flot, mand. Så prøver vi igen. Jeg er online. Super. Det er fint, Sander. Du bare join mig. Sådan der. Så vil jeg gerne lige sige, hvor jeg er. Deroppe, man. Yes. Jeg kan ikke spille noget lige nu. Oh no. Vi ses YouTube. Ja. Går det dårligt, mand. Kommer du? Ja. Hvor er du henne? Jeg tror ikke, jeg er på din. Join mig. Okay. Dreng, jeg tror, jeg daffer. Ja, gør det bare. Fordi at jeg kan næsten ikke spille noget lige nu, så ja, vi ses. Vi ses. Jeg skal bare lige op ad herfra. Ja. Jeg kommer nu. No! Oh no. My motorbike. Come on. Skal vi spille Last Team Standing? Ja, ja. Jamen, jeg skal også købe nogle ting og sådan noget. Det siger jeg også. Jeg skal bare lige prøve det her. Okay. Det er godt, hva'? Så kører vi fandme. What? Nå. Kan jeg invitere dig? Sådan. Du siger bare, når du er klar. Ja. Hvad laver du? Hvad?
Hvorfor gik du ud? Jeg gik ikke ud. Nå. Altså, jeg hoster en eller anden job. Ja, hvad siger du? Er du stadig på? Ja, jeg har inviteret dig igen. What? Hvad er der? Jeg prøver lige at gå ud. Jamen, jeg joinede dig. Men så gik den ind i noget andet. Nå, sådan der. Besuge. Rigtigt. Er det kun os to? Ja. What? Ja. Jeg tror så ikke. Nå, det er meget. Ved du noget? Hvad? Ved du penge? Ja, hvad? Ved du penge? Nej. Så. Jetfly! Ja. Okay, så... Nej, så tager jeg den forkert. Oh, you're gonna die. No, I'm not gonna die. Fuck er du? Oh. Dårlig fløde. Nej, så hopper jeg ud. Skyd mig ned. Jeg gider ikke. Fuck, det er dårlig fløde. Jeg kan jo ikke se dig lige nu, mand. Jeg kom til at trykke på den forkerte knap. Fedt, mand. Ja, Nå? for... Winner.